Halløj, og velkommen til. I dag der spiller vi med Saki og Noffen, og det var fordi Saki han gerne vil lave nogle skybases med Flintknokken, for at komme tilbage og sådan ting. Og jeg har allerede lavet et par videoer med den, hvor blandt andet spillet only den, og det er bare et dejligt våben. Men han vil som sagt gerne op og lave et par skybases, sådan at, ja, hvis vi bliver spliffet, så kan vi redde os selv. Eventuelt bruge ramme nogen på vej ned, det gik ikke så godt, men overhovedet så gik det meget godt. Vi fik en del wins og sådan ting. Ikke altid lige i kønse skybases, men vi prøvede sådan lidt frem. Så ja, enjoy the video. Jeg har harpoons. Jeg har også en harpoons. Er det tilbage i de der fisk? Det tror jeg, det står ikke i menuen med at nu fe. Harpoons. Nu fe. Nu fe. Nu fe. Det var close. Ja, nu fe. Nu fe. Nu fe. Det var en lang tur der. Nej. Harpoons. Der. Ah! Der kommer fisk der. Kom nu fe. Mindste skin i spillet. Bare tag et eller andet pige skin, altså. Ja. Flytrap, et eller andet. Noget, der er tyndere end det der. Flytrap. Åh, nej. Det skin havde du så meget, at du begyndte at elske det, Saki. Du blev nødt til at købe. Ja, det er, når det kunne et eller andet. Nej. Gå nu, pige. Nu er fjernskyld. Fucking hell. Jeg ramte 100 op i toppen. Der er en flint nok hernede. Så er det godt, du kom dernede. Men du havde en. Nej, for jeg havde en. Det er rigtigt. Wait, der er mange af dem. Ja, der er måske to af dem. Ja, der er en. Jeg var lige kønnet, okay. Jeg havde outbuildet. Ja, det er måske min. Måske skal du også ned køn egentlig. Ja, men der er et par stykker her. Ja, du kaninen. Jeg fik den ene. For 5 tick. Hvorfor ikke? Hvorfor ikke? Når jeg sidder på din væg. Det kunne være hyggeligt ellers. På yoghurt spil? Ja, det er nok godt grin. Kønne, du er der for en. Okay. Okay, get down. Og så rammer du 8-7 eller sådan noget. Nej. Det er selvfølgelig ikke den damage, jeg kigger, så det var det ikke. Nej. Så er det lige god en gang, ikke? Der havde charge givet god damage, så du lige kunne charge den på vej ned. Den der. Siger det irriterende, at du er bare afklog på den måde? Jamen det er, ja, undskyld. Men det er fordi, den nye der, jeg ved godt, den kan gøre god damage, men du skal være helt ind i hovedet på folk, ellers så rammer den ingenting. Skrider ingenting. Så bliver der kraftedeme også snottet hjemme, kan jeg sige. Ej, der er tryk på. Jamen, du sidder på papiret nu, gør du ikke? Åh. Der bliver nys med 10 bar. Som en pingvin, der skider. Og kraftigt papir, det er det. Men problemet er bare, fordi jeg har det også, jeg har jo tyrette. Ja. Så jeg har, da jeg var mindre, der havde jeg sådan, hvis jeg rørte noget med den ene hånd, så skulle jeg også helst røre med den anden, ikke? Mm. Og sådan har jeg det, jeg har det ikke sådan så meget mere, men med nogle ting har jeg det, og en af de ting, det er, når jeg står på papir ved den ene, så bliver jeg også nødt til at gøre den anden. Jeg troede bare, der var blod alle steder, så. Nej. Nå ja, okay. Så giver jeg mig lige et dæv i den anden side også. Ja. Er det worth at upgrade en god flint nok til en grøn? Nej. I min ekspertise, så nej. Koster kun 25 guld. Det er ikke jo, det gør. Nej. Jo. Så meget for nyt. Ja. Jeg har en sniper, jeg er klar til at give Jesus. Fordi hvis man rammer, det er mega smart, hvis man rammer en to gange med den her, eller en gang i hovedet, så skader det 180, så kan man lige pickaxe'en bagefter, så er det løde. Han er nok. Der er en i ryggen. Han er der sniper. Åh, bliver ham der sur? Okay, han bliver sur, hvis man slår ham! Ja, nej, det er ikke panikamanden, Nuffy. Han er good guy jo. Hvem kan man få ham som holdkammerat? Man kan hyre ham for guld. Guld er det guld, så er den din, du. Det er jo sådan en ligesom Doggo, som Bimse døde til. Men er de ikke pisse lort? Altså udover at Bimsen spiller med, han er også bot. Og altså, det er sjældent de får kills, i hvert fald. De vil meget gerne smadre ens box, hvis det er fordi, de gerne ind til high scene. De editor ikke, det er det, du siger. Nej, ja, de griefer lidt hårdt nogle gange. Noffen er på. Okay. Jeg er ikke med. Jeg har opgivet challenge. Okay, så må de lige stå herfra nu. Så er de op? Så de sidder op på den der, gør de? Ja, jo. Åh, er det sniper? Kan vi se dem? Jeg har ikke en sniper. Ej, for helvede kunne du have useless. jeg skal have lige bare til holdet der ved at survive min bounty, så helt useless er jeg ikke. Holy shit, du er tak. Ah! Panik. Jeg har the ultimate low ground. Til under broen. Ja.
kunne sådan snige dig op. Du kan gemme dig sådan op under broen. Ah! Ja, ja, en stor trold, mand. De kalder mig Preben ude i byen. Ah, okay, altså, GG. Nej, lad de være. Altså, jeg har 500 mats. Wow, jeg har 700. Okay. Så brug bare min chalk splashes, inden de kunne få noget at få dem. Okay. Okay, what? De spottede nu. Ja. Det gør han ikke. Han er død. Nej, Saki, han er lort. Luffy. Han er en decideret taber. Hvad, Saki? Okay, det kan godt være, han spotter os nu. Jeg går ud i zonen. Han har ingen idé om, hvor jeg er. Jeg rammer det næste skud. Okay. I hans hoved, der sidder han højst han på hele mappet. Det er step, bro. I'm stuck. Ude i zonen. Hvad laver han? Jamen, han er stuck ude i zonen. Jamen, i hans hoved, der er han jo øverst oppe. Han har ultimate high ground. Kønne, det er det er jo... Nej. Nå, nej, vi fik ikke hjertet. Nej. Byg ned til det. Ja, det får vi ikke så meget af, tror jeg. Åh, men jeg kan... Nå, nej. Det er ikke så fedt. Jeg tænker, jeg kunne flinte mig ned på det, så lande på det, men... Så ville du bare komme ned på jorden. Flot. Det lykkede godt gjort. Der var et kort øjeblik, hvor du var mega hype på. Jeg tænkte, fuck, det er fedt at stå på der, drop. Fuck, det var så... ikke fedt at stå på der, drop, ned på jorden. 10 sekunder efter, så er du bare på jorden. I begynder at bounce. Ja, okay, to gange op, du er ikke så meget. Kæft, det er en Tygon. Vent, er de mod hinanden? Det tror jeg ikke. Ej, de spiller først, Jeg er Tygon. Åh, okay. Nu skal vi bare ind, jo. Og det skal vi bare, og jeg sender mig ind. Du har sagt det tidligt, du kunne valgte at bruge det andet. Hvor er det, hvor tæt det var på, Gunufi. Åh, 104. Han er den dø! Det kan jeg jo godt lade. Dansk er katte. Ja, jeg har sindssygt en distance, jeg gav 180 for det. Jeg fik et kæmpe chok. Altså, det er uendelig meget bedre end shotgun fra midrange, det her. Jeg vil gerne med op den her gang. En god idé. Ja. Jeg får tænkt, jeg sagde også, den brugte du lidt hurtigt, den der. Jeg havde 100% glemt, at man tog for det. Jeg var all in på, at jeg bare ville hen og lande på, fordi vi blev så langt, jeg kunne komme. Jeg spurgte dig også, var det meningen, at du skulle lande i vandet der? Fordi jeg sad og tænkte, du er død. I gik overhovedet ikke op på mig. Jeg tænkte, de er hurtigt rundt i blinden. Jeg tænkte, hvordan ville du ellers have kunne bruge mig, hvis jeg skulle hele vejen herhen? Det er fordi, jeg brugte bouncers end i andre gange. Jeg går op. Det skal man lige huske på. Enough. Fucking... Sergej Ukraine. Ian, man. Fuck, der er en, der sætter og kommer her. Eller kaptajn Amerika. Og det er Nedam på vej derhen. Jeg tager en flop, vej her. Der kommer flere kønne, hjælp mig! Kan jeg da fornemme på det hele? Han er nede 35 hvid. Nej, jeg skal reload! Jeg har ikke 5 mats! Er du inde? Kønne! Jeg tror ikke, jeg gik rundt. Jeg tror ikke, han var inde ved dig. Eller han var rundt ved siden af. Okay, why you cunt? Sorry, my bad. Der er bandage der. Jeg har many chalk splash. Hvad gør de der små hajer nu? Er det bare normalt liv? Små hajer? Ja. Hajfisk. Nå, dem der, Fiki. Kæft, det er en farlig hej. Kæft, det er en farlig hej. Det ligner en lille hej. Okay. Den giver 25. Det er du ikke enig i. Fint. Nej, jeg synes ikke, den hej. You're drunk, Knuffy. Hvad så, smukke piger? Skal du ind i mod Jaffas BMW? Ellers tak. Okay. Kører bare selv. Nå, har vi... Hvad er det til med Mats? Dårligt. Ja. Skidthed. Chokesplash. Ja, men der er også et eller andet hold. Det er ikke så fedt. Og de spammer. Ja, jeg kunne godt lide. Nej, de... Prøv at komme ind til mig. Prøv at blive... Der går lidt tid. Ja, bare blive. Der går lidt tid nu, hvor der er. Han er ret meget connected. Der er ikke nogen, der døde. Jo, der er en døde der. Og en, der redder sig selv der. Incorrect. Det kommer af. Nå. Hvorfor spækker jeg Saki? Han er jo lort. jeg prøver hele tiden at finde dig med, det går dårligt. Jeg har ikke noget mat. Ja, ja. Ikke. Correct. Correct. Nice. Nå, Saki, det var nemmere at kønne, at han lige kommer og carryede dig, hva'? Vi er med andre ting end mat. Jeg har brugt alt min mat på det. Jeg fik 1000 af det med over. Har du mange snipeskud fik du? Jeg har 100. Hov, det var ikke. Jeg skal bruge det. Jamen det er fordi jeg skal ind. Jeg skal ind og ringe knap der.
Der er nogle andre, der kommer kørende fra pladsen der. Vi håber bare lige på, at de ikke lige vil også noget. Er der også low fuel nu? Men der er en verden, hvor vi vil nemlig bare bugge under jord og dø. Men vi er også i en verden uden nu, Philip PT, så er det overhovedet værd at leve. Lige præcis. Jeg vil sige ja, men det er også, det er meget bedre. Ej, fan. Hov, jeg tog rigtig meget falsk der alligevel. What? Jeg lavede en sag i Holst. Åh, ja. Der er to ved mig! Det var... Jeg er død. Den ene er død. Jeg er ikke noget heal, bitch. Nok den ene. Død. Der er ikke nogen... Nej, jeg er nok en anden her. Fuck, mand. Den der... Der er nogen andre, der skybaser. Kæft, det er balls. Ikke skyld ned. Okay. Skal vi lade, som om vi... Okay, ja. Minus også nok. Jeg havde udløbet mit kort. Flot, gutter. Og jeg har min i busken til, og så er dem oppe på skybasen. Er der kun, når der er kun en bag? Correct. Prøv, jeg tager det headshot. De oppe på skybasen dør ind i dræber ham. Eller, jeg håber, de dræber jer ind i dræber ham der. Det er bare karma, der ikke er dræber. Ja, han har ikke noget HP. Det var ikke den, der var jeg glemte, hvorfor en havde reloadet. Så er det selvfølgelig, fordi de kommer ned på os, at de bliver deroppe. Altså, det er ikke en rigtig måde at gå skybase på i hvert fald, hvis man ikke bliver. Nej, det er rent nok. Har du en bouncer? Ja. Yeah. Send bomb. Okay. Jeg skyder dem ned. Ja. Skyder op og hopper på bouncer'en. Og så flint dem ud over, når de kommer. Jeg ramte den. Yep. Nok den ene. Fik ham ikke ved forhold. Så er der en tilbage. Wait, det var dem, vi spillede mod lige før. Lol. Er den ikke nok et sted også, og så er der en tilbage. Ja, den er heroppe. Var det det samme hold? Det var det samme hold, som de sidste år tilbage før. Oh my... Uno reverse, bitches! Oh my god. Boy, vi kan godt være lande i Coral. Ja. Yeah. Hvis der ikke er en flint hurtigt, så skynder sig just ready. Håber personen ikke er... Catty. Ja. Hvad siger hun? Ja, hun var en kat. Tyk kat. Lille præcis tyk kat. Kan man egentlig svømme op af vandet? Nej. Skal du bygge? What? Dårligt. Ja, men det har de ikke set mig i alle eller hvad? Fordi de svømme ikke op af et vandfald? Jeg er ikke klar det sidste gym i Pokémon nu, så de har ikke fået waterfall. Sådan der, så jeg skal... LOL. LOL. Hvorfor sagde det sådan? Jeg ved det ikke. Det var en fejl. Ja, det var det der i hvert fald. What the f... Okay. Jeg kalder lige på kanten. Det er ingen, han har cracked ham ned. Oh shit! Jeg popper lige en mic. I might be dead. Ham nede han. Der kommer to andre biler. Ja, han er krakket, mand. Krakuleret. Han er krakuleret. Det er helt også. Det er cool. Det er ikke mig, der er. Det er ikke mig, der er. Han er knocked. Nice, kønne. Der kommer... Ja. Kommer han i orden. To. Ja. Der kommer sgu et nyt hold kørende. Er mange derude kører bil i dag? Du bare kører i bil? Flere chokplæses der, nu. Der kan ikke holde så mange, tror jeg. Ah, okay. Kan man holde 10? Nej. Jo, det kan man godt, hvis man bruger flere slots. Det er rigtigt. Der er en flint med i, ja. Tag flint med. Der er fire chokwaves også. Man kan holde 6 af de der chokplæses, ja? Jo. Nej, man kan faktisk holde flere end det, hvis man bare prøver. Er der nogen, der holder minis? For jeg har 3 af dem, så kan jeg bare tage de Jeg har 3. Hvor mange kan man holde af dem? Åh, ja. En gang må holde flere. Yeah. Ja, der er en gang må holde 10, ikke? Jo. Eller var det 9? 10. Det var good times. Man kan faktisk holde flere. Det er rigtigt, man kan faktisk. Get fucked by Uno Reverse, man. Hvis man hopper på sådan en her, og så... Jeg skal bruge et rest. Jeg skal lige teste noget. Ej. Skal jeg ikke. No mind. Nå, du tager ikke fordømme så. Hvis du ikke starter fra et dæk af, nej. Så er Johnny også her. Get fuck. Get absolutely steal. Åh, oh, der er nogen her også. Kom ind, der kvinde. Nej. Nok en. Åh, de har mats dem med, by the way. Jeg har Mattis. Og der var lige 2x180 på dem her. Ouch. Og de var low i forvejen. Ja. Det var meget overkill.
restroom, men det kom, kom herover, så kan jeg Jeg har medkits. Der er allerede nogen, der skyder os. Ej, men hvad er det for noget, altså? Jeg tror, det er en værre, man tager sig selv lige. Er du oppe? Nej, jeg er på vej. Oh my god. Jamen, man kommer ikke op ved at stå og fight der, jo. Det har jeg sagt til jer. Show. Der sagde med drops i luften. Jeg tror, der er nogle drops i luften. Kønne, skal jeg skyde ud over? Nej. Der er folk, der løber ned ved tomat. No balls, no. Jeg tror, det er godt. Lige da du sagde det, der gik kønne baglands. Han gik bare nedad. Der er en mere, når du har været død i stormen helt. Ja. Kom og hygge, drenge. Kom her. Hvor er det så reddet sit skud? Oh, det er farligt. De prøver at blive lige for os, men jeg ved ikke, om de ser, vi connecter to steder fra. Det er ikke sikkert. Jo, de har muligvis allerede spliffet noget af Sakkes. Ja, de Sakkes gerne. Vi ryger. Nu får vi brugt sit skud. Kan du nå reload? Selvfølgelig kan du nå reload. Ej, jeg er ikke langt fra det der noscope der. Det var da faktisk... det er sjovt. Okay. Oh, nothing at man gang. Bye, have a great time. Ja, det var måske ikke lige... Den ene er nok. Det er også. Det når vi. Det når vi. Okay. Dø om kønne. Okay, jeg skal være ærlig. Jeg kan ikke finde, hvor han er. Han nok er med. Ja. Oh, wait. No. Jeg wrestlede bare mig selv, kønne. Godt lavet, Nuffy. Jeg er her nu. Hvor er de henne? De ligger lige her. Wait, hvorfor fik du aldrig Nuffy op? Det er fordi, der var ham den anden, han pushede jo. Ej, jeg var jo... Holdspil. Jeg var der to sekunder fra, så begyndte han at tage min væg. Eller... Siger ja, manden, der midt i gamet, siger, jeg har måske bygget op, men jeg tror, jeg er på vej. Nu er der bare sådan et par højhælede flyvesko imod mig. Jump kigger dig lige face. Du er en psykopat, hun byder overhovedet, hun løber i hovedet. Hun kan bare minde, hvis hun er sin enemy. Jeg troede, du var hendes teammate, det troede hun åbenbart også. Jo, vi satte lige på, at jeg ikke fisk fra den ene side. Altså, der godt skud for den ja, side, du er lidt bange for. Det er godt, det er ikke efter mig, der. Åh, det tror jeg meget, det var. Er det der et AI-navn? Ja. Det er med, altså. Plank the tank. Wow. Ej, fucking kidding. Jeg gør det igen. Godt lad. Okay, what the f... Nej, han laser lidt. Oh my god, kønne. Nu skal jeg ned til det her. Jeg yeah. fandt en flyn! Hvordan? That's sucky. I'm so cool. Hit it. Vi får jo ikke den marker, der er der. Lige her. Der er der en, der skyder på mand. Nok. Død. Og hvor er hans venner? Helt ud. Er de også døde? Ja. Jeg er død herinde, så. Nu kan vi fandt dem. Goddammit. Nå, wait, de har en shadow tracker. Nok den ene. Ej, oh god, slap af, mate. Jeg har ikke gjort noget. I would like to be, pillet i nars. Jeg er pillet lige nu, yes. I røven. Yes. Dør bag. Vi skal op i det weekend, vi er i verdens mindste zone. Vi er i den mindste penge. Hvorfor kommer den først nu? Der er magic, jeg går også, her. Okay, jeg tager det af, mand. Luffy, kan du lige tage den med det træ der her? Du må lige connect med Sakke. Jamen altså, jeg har ikke nogen flint nok stadig, så jeg ved ikke, hvor meget jeg skal det op af. No balls. Okay. Jeg bliver sgu ned ad derede. Det er uheldigt. Vi står to, mand. Der er en, der er sådan semi-low. Der er en, der er cracked. Yep. Okay, den er fed, den her. Der er en tilbage. Arh, vi kan lave en skybase nu! Det er sandt, jeg er ude. Jeg spiser hvordan er den? Nej, det kunne jeg finde på. Det ville være tavlet. Meget. Ah! Ej, for helvede, Nuffy! Jeg fik mand i kælden! Hvorfor var du henne? Var det? Wow. Pua. Det var ikke AIS, men det var fandme heller ikke nogen gamer i de sidste her. Ej, det var da et skraldespil, det der, den sidste. Det var da... Hold on. Oh, fun allow. Jeg havde det sjovt. Idiot. Hold op i en Nuffy! Hvorfor skader min så godt ingenting?
Har du fået? Ja. Det er jo ikke fedt, det her. Nej. Rigtig spiller. Nope. Det var om 10 meter, tror jeg. Nå, vi havde fået 3 her. Jo. Jeg ved ikke, den er med. Jeg er bare sådan en AI, der har solo-kivet. Gamer. Det var så lidt. Har du prøvet rigtig at undgå den? Jeg blev bare lidt chok. Lort. Ja, vi må lige se. Ja, jeg tror ikke, de kigger op igen. Når der er en, der var nede. Vi kunne måske godt skyde. Ej, jeg tror også, der går et stykke tid, før de kigger op. Nogen, der sander sig. De sander sig. Oh, ja. Der er også nogen, der går op på den der. Hvis busken så... skal jeg tage et snipe? Ej, okay, wait. Hvad laver han nu? Hvis den sidder stille igen, så gør det. Okay. Spørgsmålstegn. Nå, de har hyret en AI. Skulle du efter en fucking AI? Hvor skulle jeg vide det fra? Skulle du efter en AI nu? Din fucking fuck! Hvor skulle jeg vide det fra? Hvis der er en kønne hernede, hvis der er en, der har high ground, ikke? Lige under her. Hvis de bygger rigtig højt op, og der er en, der har high ground. En nok. Nice. Okay, vi hopper på en, hvis han har high ground, så går vi bare ned og flinter ham i hovedet. Det kan vi også. Han bliver førstet der, tror jeg. Det gør han også. Det er Luca. Fuck! Nufi! Jeg tror, du bygger videre! Nej. Godt safe. Nufi er midt inde i fejlen. Nice. Penis i munden! Det er min mormor. Hvad fuck? Jeg har ikke nogen bouncers til sådan noget. Kom med stedet med, har du det? Ja. Amten 91. Hvad er det, jeg har brugt? Det er den der. Han tager vi mod zonen. Det er svin. Nå, vi har mere. 100 and fierce. Ja, reload lige her. Same. Jeg vil gerne have med ud. Ah. Fuck. Døde ham. Okay, han er fyr. Han er død. Jeg glemte lige igen. Jeg kom muligvis til at lave den der, hvor man glemmer, at der faktisk er fall damage på en flintlock også. Eller ikke fall damage, men at man sådan rører bagud, fordi jeg er vant til at crouch, men jeg kan aldrig glemme det at crouch. Og så fløj jeg bare helt ud af det. Det gør mig. Nej. Jeg synes, det er sådan, det er ikke sjældent Nufi, jeg er med her. Så. Nå, Nufi. Fuck off.